Hej. En lille nytårshilsen. Først og fremmest rigtig godt nytår, og tak for et intenst, interessant 2025. Jeg ved, det har været et specielt år for rigtig mange, inklusive mig selv. Der har været nogle virkelig interessante og også hårde læringer. Og det er jo det, der nogle gange er, når kroppen sender os igennem alt muligt, så er det er ikke altid det sjoveste. Som jeg plejer at sige, universet har en syg humor. Det er en interessant måde, som ting nogle gange bliver vist på. Men jeg tror på, at når kroppen reagerer, så er det fordi, den prøver på at hjælpe os. Og nogle gange så er kunsten jo at bevare troen og tilliden til kroppen og til det, der er større end os, og roen. Og jeg tror lige nu, hvor vi går igennem årsskiftet her, og der er en masse, der slipper. Jeg har selv sådan en følelse af det lidt ligesom om, at løber en lille smule om kap med tiden. Der er virkelig noget her, der... Jeg sad i en meditation her for et par måneder siden, og fik sådan en oplevelse af, ligesom, at der var en bundprop, der gik ud af mig, ned igennem hele mit system, og trak en masse gammelt med. Og det kan godt nogle gange virke lidt voldsomt, når kroppen reagerer. Men jeg tror virkelig, at vi bliver testet på vores tillid. Den der forståelse af, at det ikke er alt, vi skal kontrollere, at det ikke er alt, vi skal styre, og der nogle gange er en del af os, som godt kan have lyst til at bevare kontrollen, eller sådan lige, at det hele det ikke skrider, men at det ofte faktisk er den der, jeg kalder dørvogteren, som er på spil, som forsøger at pakke ting væk og gribe fat i det, der er at gribe i, for at bevare en eller anden form for kontrol, som vi i virkeligheden ikke skal, selvom det nogle gange kan være drønsvært, ikke på en eller anden måde at gribe ud og forsøge at bevare et eller andet overblik, eller gennemskue, hvad det handler om, eller den der del af os, som gerne vil regne den ud, og som gerne vil bevare en eller anden form for kontrol. 2025 for mig har budt på mange intense ting, og jeg har egentlig lyst til at dele noget af det med jer, eller vil i virkeligheden gerne dele åbent, men jeg har haft brug for sådan lige virkelig at mærke efter, hvad det var, der foregik, og hvad det egentlig handlede om, fordi det har været ret intenst. Jeg startede året ud med voldsomme trigeminusmerter. Hvis du ikke nogensinde har prøvet det, så jeg håber virkelig ikke, der er nogen af jer, der skal igennem det her. Det er nok noget af det for helvede, for at sige det rent ud. Jeg ved godt, jeg har været igennem mange ting, og hjertekramper og alt muligt, men det her, jeg havde det bogstaveligt talt, som der stod med en pistol, en strømpistol, og skød mig ind i tændingen. Så det var sådan året, det startede for mig, altså 2025. Og jeg har været igennem en masse, blandt andet min skjoldbruskkirtel, som er i dyb proces, fået konstateret 2 knuder i skjoldbruskkirtlen, som selvfølgelig også har sat min egen tillid til kroppen på prøve. Men jeg tror jo på, at når kroppen går igennem processer, så er der en dybere mening med det. Og jeg tror ikke, at vi skal kontrollere selv, hvis det er helingen. Men jeg tror, noget af det, som er vigtigt, at vi selv tager os af og forholder os til, det er de ting, vi har proppet ind i pulterkammeret, som har skabt de blokeringer i kroppen. Som har gjort for eksempel, at min skjoldbruskkirtel ikke helt fungerer optimalt. Som gør, at vi nogle gange spænder op i det hele, og det hele lukker af. Og vi behøver ikke altid at vente på, der kommer ikke noget andet alvorligt. Men nogle gange, så er det bare der, hvor vi virkelig big time bliver testet, ikke? Altså hvor, okay, nu er det virkelig et spørgsmål om tillid, og hvor stærk den tillid den er. Og jeg har sådan en ting, som jeg har lyst til at dele med jer, fordi jeg kunne tale længe og meget om, hvad 2025 har bragt. Og jeg tænker også, at jeg kommer til at vende tilbage til nogle af tingene, fordi jeg ved godt, at jeg har været lidt stille.
Og det har jeg blandt andet, fordi jeg virkelig har været i proces med nogle ting selv, og har haft brug for at gå indad. Og også lige mærke, fordi selvfølgelig kunne jeg godt dele midt i det hele, men for mig er der også nogle gange det der med, ikke at gerne ville prøve at regne den ud for at give det videre, men give min egen krop lov til at processe det, der er. Og en af de ting, som jeg tænker, jeg har lyst til at lige sætte et par ord på, som du måske kan bruge. Jeg fik sådan et meget, meget tydeligt billede af, at 2025, der gik det virkelig op for mig, at den der stikkontakt, som jeg i hvert fald har brugt en del i mit liv, og jeg kender mange, der har brugt den, hvor vi har sat stikket i, når vi lige har brug for at give det en ekstra chance, når vi lige har brug for at prøve igen, når vi lige skulle mande os op, når vi lige, jeg har lige brug for lidt mere energi til det her, jeg har lige brug for at tro på, at det kan jeg godt, eller det er jo også bare lige en periode mere, eller jeg ved ikke, om du kender det der stik, lidt ligesom når man skal lade en elbil hurtigt, ikke? Altså den der er lige lidt ekstra energi på den her. Og den kan være super god, og den har helt klart også hjulpet mig i rigtig mange sammenhænge gennem livet, hvor jeg har haft brug for at samle op. Jeg har haft brug for noget, der kunne hjælpe mig til at komme igennem ting, når det var svært, når det var hårdt, når der var modstand, når jeg tvivlede, alt det her. Men jeg har oplevet personligt, at i 2025, der blev det bare så tydeligt for mig, at den knap, den ikke virker længere. At det ikke er meningen, at den skal bruges længere. At det er et gammelt, usundt mønster med at sætte den her i, når noget egentlig ikke er sandt. For når noget er sandt, når noget er ægte, når noget føles rigtigt, så har vi jo altid energien. Så har vi jo altid overskud til det, vi gerne vil. Medmindre vi har kørt os selv selvfølgelig ned i en dyb loop, hvor vi har brug for at bygge os selv op først. Det anerkender jeg. Der kan vi i den grad også være. Men jeg oplever, at når vi har brug for at sætte det der stik i, så er det i virkeligheden, fordi der er et eller andet, som ikke føles helt rigtigt. Hvor vi sådan, og noget af det som, nu løber det for mig, fordi noget af det, som jeg oplever, den her også virkelig har vist mig det her år, det er, at og som i den grad også har rigtig meget med halsen at gøre. Hvad er det, vi udtrykker? Hvornår er det, vi siger noget, som egentlig ikke er sandt? Hvor jeg har oplevet et gammelt mønster hos mig, hvor jeg faktisk kan høre mig selv ofte sige højt det, der egentlig er sandt, men gøre det modsatte. Altså hvor jeg for eksempel har mærket et nej på noget, men er endt med at sige ja, eller hvor jeg har mærket, at jeg skulle gå en vej, men endte med at gøre noget andet. Hvor det der, hvad er det egentlig, vi udtrykker? Er det sandt? Er det autentisk? Er det ægte? Er vi ærlige? Er vi tro mod os selv i det? Og det der, jeg oplever, at det der forpulede stik ofte er blevet sådan en, okay, jeg mærker egentlig et nej, men det kan jeg også godt lige gøre alligevel. Jeg tager den lige, jeg skal nok. Og jeg oplevede bare i 2025, at det der stik, det virkede ikke længere. At den der, og jeg har hørt flere sige den her af, at de strategier, der plejer at virke, de virker ikke længere. At jeg plejer at kunne gøre sådan, men det virker ikke længere. Altså den der, og jeg tror simpelthen, det er fordi, at vi i virkeligheden bliver hjulpen. Big time. Jeg har i hvert fald, fordi på en eller anden måde kan man jo godt blive sådan lidt, der den der stikkontakten er brændt af, og den plejer at hjælpe mig til at overleve. Og ja, apropos, den er vigtig, når vi er i overlevelse. Men jeg tror på, i hvert fald det jeg har oplevet, at når vi ikke længere er i overlevelse, men vi faktisk begynder at vælge os selv, og det der er sandt for os, så bliver det ikke længere sandt at sætte det der stik i. For det er vi bruger, når vi kører ud af en vej, hvor vi skal give mere, end hvad vi har, hvor vi måske lige har sagt ja til noget, der egentlig ikke var rigtig sandt, eller den der sådan ekstra. Og det har jeg bare virkelig erfaret, at når jeg så alligevel, når jeg så alligevel har gjort det, fordi når jeg
jeg vidste det jo i virkeligheden godt. Jeg har jo set den her længe. Jeg har jo udmærket godt vidst, at det var et gammelt mønster. Men jeg er alligevel blevet ved med at gøre det. Så for mig var det faktisk en hjælp at finde ud af, at den stikkontakt, den ikke virker længere. Altså det var sådan en, tak på en eller anden måde, og fuck samtidig, fordi det er selvfølgelig mega hårdt, når vi går igennem de der processer, hvor det, der plejer at virke, det ikke virker længere. Men jeg deler den her, fordi hvis du mærker den der af, at det virker ikke længere, det jeg plejer at gøre, og så tror jeg på, at der måske er et tegn på den der med, den stikkontakt, den er brændt af, og vi skal ikke bruge den længere. Det er ikke sundt. Vi skal være tro mod os selv. Jeg mærker virkelig sådan et kald til, at det, der er ægte, det, der er sandt, når vi tør at sige det, vi har på hjertet, når vi tør at være ærlige, når vi tør at sætte ord på det, vi i virkeligheden mærker, og den vej, vi mærker, vi skal gå, så tror jeg på, at vi har energien og overskuddet og glæden, og i det sker der en hel masse positivt i kroppen. Men når vi går den vej, der egentlig ikke føles sandt for os, når vi siger, hvad der egentlig ikke er sandt eller rigtigt, når vi gør det modsatte af, hvad vi mærker, så dræner vi os selv, vores binyrer bliver trætte, vi bliver anspændte i kroppen, vi er nødt til at bide kæberne eller tænderne sammen for overhovedet at holde ud. Det bliver sådan en ond cirkel, hvor vi egentlig bare dræner os selv for energi. Og det er jo der, hvor vi så godt, netop som jeg sagde før, hvor vi så kan ende sådan et sted, hvor det bliver, okay, jeg har egentlig ikke engang energien til det, jeg godt kan lide, og til det, jeg gerne vil. Og måske ved jeg ikke engang, hvad det er, jeg gerne vil. Men det er, fordi vi har kørt den anden for længe. Vi har drønet ud af den der vej, som egentlig ikke var sand. Så for mig at se, så er det et mega godt tegn, at den her stikkontakt er brændt af. Og hvis din også er brændt af, så tillykke. Jeg tror, at 2026 kommer til at byde på meget mere af det, der er sandt. De ægte valg. De ting, der virkelig kommer fra hjertet. Der, hvor vi kan mærke, det her, det er rigtigt for mig. Og at vi tør vælge det, at vi tør gå den vej. At vi tør at sige nej, når vi rent faktisk mærker et nej. Og sige ja, når vi mærker et ja. Når der er noget, der virkelig kalder på os, når der er noget, der virkelig føles sandt og ægte, at vi så også tør at vælge det. At det ikke behøver at give mening, og det ikke behøver at være efter den gamle opskrift. Men når noget virkelig føles sandt, at vi så også tør vælge det. Ja. Jeg kunne sige rigtig meget mere, men jeg håber, at du kunne bruge det her. Jeg har så meget mere på hjertet. Jeg kan godt mærke, at noget af det, som alt det her med min hals blandt andet har sendt mig igennem, som noget af det seneste her i efteråret, og som jeg jo stadigvæk er i proces med, og hvor jeg åbner op og kigger på der, hvor jeg har skabt blokeringer i mit system, og en del af det handler blandt andet om at gå med det, jeg mærker, og turde dele. Altså trigeminusmerter handler blandt andet om, eller gør det i hvert fald ofte, og har det i den grad også gjort for mit vedkommende, det her med at turde udtrykke, hvad vi egentlig føler, og turde sætte ord på det, og ikke være bange for at tabe ansigt, eller stå der og se dum ud. Men at ture og se dum ud. Ture og gøre det, der føles sandt for os, også selvom det måske ikke lige passer ind i vores samfundsbog. Jeg håber, det giver mening. Jeg håber, du kunne bruge det. Jeg ønsker dig et fantastisk nytår. Og tak af hjertet. Tak især til alle jer, der har vist mig tillid og er kommet i klinikken og har taget imod min hjælp og givet mig mulighed for at dele og bidrage med det, der strømmer igennem mig, som jeg er dybt taknemmelig for at få lov til.
Det giver så meget mening, og det er i den grad også det, jeg mærker, der gerne vil mere af i 2026. Så på gensyn, også til jer, der følger med her, og til dig, der har lyst til at række ud og gå vejen sammen med mig. Ha' det rigtig godt. Hej.